Jamen det er, at man kan se stuenummer heroppe og sengenummer, hvis det er aktuelt. Vi har et navn på patienten, og så måler vi selvfølgelig de her early warning score værdier eller TOX-værdier. Og det er puls, iltmætning, blodtryk, respirationsfrekvens og temperatur. Alle indstillingerne de kan laves herinde. Der kan vi se, at vi har skrevet mit navn ind, stuenummer og rumnummer. Hvis det er, at man ikke taster noget i de her værdier, så går de efter det almindelige early warning score schema, de intervaller, der ligger der. Ja, i bund og grund er det jo hele essensen i vores udstyr, det med, at det er trådløst, og det måler alle værdier, så det er ikke noget med sygeplejersker, de skal ned og tage udstyr af og på, hvis det er, at man skal på WC, og man, i stedet for at man laver de her stikprøvekontroller i forhold til early warning score skemaer, og går ned og skal have noget personale til det, jamen så har du de her tendensgrafer, du ser noget konstant og hele tiden, og ved at det opdaterer hver 10. sekund, jamen så har du hele tiden fingeren på pulsen og på alle de andre værdier i teorien, og kan hurtigt gribe ind, hvis der sker noget i forhold til noget kritisk. Så det er også taget ud for early warning score skemaet. Hvid, det betyder, at det er inden for normalen. Gul, vi kan lige prøve reset, det betyder, at det er i kategori 1. Orange, det betyder, at det er kategori 2. Og rød betyder kategori 3. Men her, der kunne du se, når jeg resetter det, for eksempel her 99, det er jo godt nok. Men det betyder, at på et tidspunkt har den været nede i en kategori 2. Og det bliver den ved med at gøre opmærksom på, indtil man har været inde og kigge og set, okay, jamen det har kun været et kort øjeblik, eller patienten har faktisk ligget dernede kritisk længe. Og hvis man ligesom siger, at nu er alt som det skal være, så skal man reset den herop, og så bliver værdierne sat. Vi arbejder faktisk lige nu på nogle algoritmer, der gør, at selvom man bevæger sig, så kan den faktisk godt udlede det rigtige mål, altså for eksempel for blodtryk, altså fordi at det ryger jo i vejret lige så snart, at du bevæger dig. Men altså det vi får ud af det, vi bruger i første omgang, det er, jamen, så måler den kun, når der er, at man har været i ro x antal tid. Den her, der sidder bare en plaster på dit arm, så det vil sige, stille og roligt, så glemmer du, det plaster er der, og så får du de rigtige målinger.